Vi lever jo godt, når det er sommerferie. Der kommer kaffe og småkager rundt hver eftermiddag, når vi sejler. Og så kan man jo nøjes med at tage kaffen og holde fingrene fra småkagerne. Det er jo ikke en naturlov, at hver gang fadet går forbi, så skal man række armen ud. Vi er en forening på 17 medlemmer, som ejer det her skive i fællesskab. Vi bruger den til at sejle sommerferieture og weekendture med. Lige da jeg havde fået konstateret diabetes, der synes jeg, at det var forfærdeligt. Da jeg er opdraget på gammeldags dansk kost, sovs og kartofler, krevinetter, koteletter osv., så tænkte jeg, det er jo helt forfærdeligt det her. Der bliver jo ikke noget ved at sætte sig til bordet fremover. Nej, var det trist. Jeg var virkelig slået ud af den. Så fandt jeg ud af sidenhen, at det var ikke så galt alligevel. Der var jo en hel del ting, jeg kunne spise, som rent faktisk også smagte godt. Skibet er bygget i 1932 på Fanø og har sejlet det meste af sin tid som aktiv erhvervsfiskekutter på Nordsøen. Vi er jo gerne en 8-10 stykker af sted ad gangen, som skiftes til at lave mad, og så kan jeg jo ikke forvente, at der er nogen, der laver lige det, der er godt for mig. Da jeg har sådan nogenlunde godt styr på mit blodsukker og på min vægt, så betyder det, hvis jeg spiser lidt dårligt i en uge eller 14 dage, at så er det godt nok lidt skralt med blodsukker, når jeg kommer hjem igen, men hvis jeg så tager mig sammen i en uge eller to og spiser rigtig fornuftigt og motionerer, så får jeg det hurtigt dernede, hvor det skal være. Nu er jeg jo selvstændig erhvervsdrivende, og nogle gange har jeg meget travlt, og nogle gange har jeg mindre travlt. Jeg vil sige, at i de travle perioder, der synes jeg nogle gange, det kan være svært at se sig ud af, at jeg skal også klemme en time til halvanden motion ind i dagens program. Og så må jeg sige, så lader jeg være. Og så kan jeg straks se, at vægten den begynder at gå op igen. Og det vil jo så også sige, at det er en påmindelse om, at det her det er et aldrig afsluttet projekt. Jeg skal altid være opmærksom på at holde mig i form og holde vægten nede. Det er ikke vanskeligt at lave sund mad. Det er bare, når man bor alene, frygtelig kedeligt, synes jeg. Jeg har det virkelig sådan, jeg gider ikke spilde tiden på at lave en middag til mig selv. Når jeg bare er mig selv, så springer jeg tit over, hvor gæder laves. Men et eller andet sted skal man hele tiden være på vagt i baghovedet. Den ene dag var jeg en glad, tyk fyr, der spiste godt og havde det sjovt og drak noget godt rødvin. Og den næste dag, så var jeg syg og havde et alt for højt blodsukker. Det må tages som et forvarsel til, at næste gang, at der pludselig kommer et eller andet, så er det måske, at synet forsvinder, eller at nyrerne stopper. Og det skal man altså tage alvorligt.